Kære elever, jeg vil gerne fortælle jer lidt om fornuftig brug af ChatGPT i forhold til for eksempel SOP, og hvordan I kan søge lidt mere dybdegående end bare almindelige Google-søgninger. Jeg har med udgangspunkt i en SOP-samtale i dag faktisk lige spurgt her, forsøg med fri vilje inden for psykologien, det vil sige hjernestudier. Kan jeg få nogle links til dem? Så fortæller ChatGPT mig, at det er en omdiskuteret problemstilling, og som I sikkert ved, så har den kun data frem til september 2021. Den foreslår Google Scholar her, eller universitetsbiblioteker, databaser som PubMed. Den har jeg ikke adgang til, men vi kan få adgang til noget, der hedder Gale Science via bibliotekerne, og det viser jeg lige ham lidt. Men først så får jeg jo faktisk, okay, der er sådan et klassisk eksperiment. Det kunne være, at jeg skulle lige vide lidt om det, hvis ikke jeg ved noget om det. Så ved jeg her, at det hjælper mig ikke rigtig, for linket det virker, altså der sker ikke rigtig noget her. Men jeg kunne selvfølgelig også bare prøve at google det her så, kan man sige, eller smide den her ind i Google Scholar. Men jeg tager lige og går videre her igennem kilderne. Fordi den her gør præcis det samme, så man kan jo godt blive lidt frustreret. Det tredje link her, der kan jeg så i hvert fald komme ind og se noget. Okay, her har vi overskriften og så videre, hvor det er udgivet. Og der er et abstract, det vil sige, at jeg kan kort lige læse, hvad det handler om. Der er også nogle relevante artikler, som viser tilbage til den artikel, som jeg egentlig gerne vil se. Og de er open access, så der vil jeg jo så være heldig, at jeg kunne gå ind og læse de her gratis. Nå, men så er der noget med, at jeg kan få adgang via min institution, men EUC Lillebælt, vi har ikke abonnement på nature.com. Så det jeg kan gøre, det er, at jeg kan måske lige kopiere overskriften her, og så går jeg så ind på, ja, jeg kan først prøve, jeg kunne godt prøve Google Scholar først, og så se, hvad der sker. Der sker faktisk ikke rigtig noget nyt. Jeg får bare den samme side her, og det vil sige, at jeg vil igen skulle betale for noget herinde, hvis når skolen ikke lige har adgang. Men det jeg kan gøre, det er, at jeg kan logge ind på Fredericia Bibliotek. Nu er jeg lige logget ind, fordi ellers kom mit CPR-nummer op på skærmen. Det var jeg ikke lige interesseret i. Og så kan jeg lige trykke ind her. Okay, jeg vil gerne finde noget om det her. Nå, nej, det kunne jeg heller ikke. Jeg skal faktisk ind på det, der hedder e-bibliotek her. Man kan spørge bibliotekets personale. Så hvis I ikke kan finde ud af at finde noget, så kan I også spørge der. Men faktisk herinde under e-bibliotek, så under S, så ligger der Science for Galen Context. Se online. Jeg kan ikke give jer det direkte link, fordi I kan ikke søge på noget, hvis ikke I er logget ind via et bibliotek. Det er ikke bare sådan noget, alle kan få adgang til de her databaser her. Så nu kan jeg så lige prøve at skrive. Okay, her skriver jeg lige den her. Og der får noget her. Der kan jeg se en artikel. Og jeg kan faktisk også downloade den. Det var da dejligt. Så vil det sige, at jeg kan faktisk komme til at læse hele den her artikel her. Så det er lige præcis det her, jeg har brug for. Og der er, nu er det ikke verdens længste artikel, men der er en masse kilder hernede, for eksempel også til det originale studie. View all related articles kunne jeg jo så måske have brug for os at finde noget, som minder om, ikke? Der er i øvrigt også hernede, hvordan I skal angive kilden, og I skal jo bruge APA, og det vil se sådan her ud. Så der er sådan lidt ekstra info her. Men herinde på det her Gale, der kan I søge på alt muligt forskelligt. I kan også søge på emner, hvis I nu skulle, ja, det ved jeg ikke, søge på et eller andet om neurotransmitter, eller hvad det kunne være. eDNA, husk det selvfølgelig er engelsk. Og nu lukker jeg lige, nej det gør jeg ikke, jeg går lige tilbage til den her. Det her link, det er faktisk heller ikke sådan specielt godt, fordi der er ikke noget abstract her. Og der står jo for eksempel, at hvis jeg gerne vil have den her PDF, så er der noget med at betale her, og det er jeg jo selvfølgelig måske ikke lige interesseret i. Så derfor er det, at jeg prøver at anbefale jer at gå via biblioteket i stedet for, ikke? Så der er også lige den sidste kilde her. Gazzaniga, det er en bog, det ved jeg, fordi jeg ved, at HarperCollins er et forlag.
og jeg har læst noget af Michael Gazzaniga engang for lang tid siden, da jeg gik på universitetet. Og så vil jeg inde på Fredericia Bibliotek, så kan man sige, okay, jeg vil gerne finde den her. Så får jeg måske nok lidt for mange hits. Og jeg har ikke lige fundet ud af, hvorfor der er sådan noget afgrænset i en søgning her, ikke? Så kan jeg måske sige, okay, jeg vil gerne lige finde noget af ham her. Nå, så får jeg stadigvæk måske lige det, som jeg vil. Der var i hvert fald ikke den der bog, Husen Charts. Jeg har også lidt for mange hits, så kunne det være, at jeg skulle gå op og vælge søg i faglitteratur herop i stedet for. Og så står der her, hvis søgningen ikke giver noget resultat, jeg fik ikke den bog, så står der søg på bibliotek.dk. Så det prøver jeg lige i stedet for. Og jeg vil altså også anbefale jer at bruge den her i stedet for, fordi herinde, nu kan jeg godt søge på Gazzaniga, og så kommer den op med hans rigtige navn her og så videre. Og så får jeg faktisk det hit, jeg gerne vil have hernede, Husen Charts. Men der er jo også den her flere søgemuligheder, som altså bare lidt mere overskuelige, hvor jeg kan taste forfatter og titel ind, og så rammer den i hvert fald noget mere præcist, end hvis jeg bare søger på kun forfatternavnet for eksempel. Så det skal man lige lære lidt at kende herinde, og der er jo også alt muligt med tidsskrifter og så videre. Yes. Men når jeg så har fundet bogen her, nu laver jeg lige en søgning igen her, og så går jeg ind på den her. Så kan jeg vælge at bestille den her, og nu kan I det så ikke lige se det her overlay, der kommer op her, men der står, at man så skal vælge sit bibliotek, der hvor man vil have det leveret til, og så videre. Men det er fordi, den åbner i en ny browser, og jeg optager egentlig i sådan et program, der bare optager skærmen, når man gamer. Så derfor kan jeg ikke lige skifte mellem de her forskellige skærmbilleder. Men i hvert fald så få brugt noget tid på at få oprettet en bruger, for eksempel på biblioteket, sådan at I kan komme ind på de her databaser, for I kan ikke bare komme ind på dem uden at være logget ind via et bibliotek. Så det synes jeg er helt sikkert, at I skal bruge det på. Så står der for eksempel lige her som afslutning fra ChatGPT, husk at det er et kontroversielt emne inden for psykologi og så videre, og der er ikke enighed, hvordan det skal forstås, og bla bla bla. Yes. Så der er sådan lidt gode råd og tips, og det jeg sådan vil bruge den til, det er at spørge måske til at hjælpe med at afgrænse det, man gerne vil undersøge nærmere, så man kan komme i gang med at få søgt i dybden på nogle af de kilder, som er tilgængelige. Vi kunne lige for sjov måske lige prøve om den her om vi kunne komme ind på Scholar med og finde den her. Der er i hvert fald noget her, jeg kan se. Jeg er selvfølgelig ikke interesseret i at betale en hel masse, men jeg kan i hvert fald se en lille smule mere om det. Og så er det, jeg så kunne prøve igen inde på Gale. Hvor blev den af? Den var der. Så kan jeg se, om jeg kan få adgang til den fulde artikel. Og det er ikke sikkert, at jeg kan det med alle ting. Den kommer i hvert fald ikke lige op med et hit her. Men det kan være, at jeg så kan finde noget andet godt. Det er også bare for at vise, det er jo ikke 100% bulletproof. Men ja, det er en vej. Det var det, jeg ville vise jer. Hej!